Hej og velkommen tilbage til Daniels Pengetips, kanalen hvor vi taler om investeringer og tips til bedre økonomi, med det formål om at få et liv med mere frihed og flere muligheder. I dag skal vi se lidt nærmere på coronavirus, som har skabt røde tal i de flestes porteføljer. Så hvis du har været i tvivl om du skulle købe eller sælge eller beholde dine aktier, så se med for at give os svaret i den her video. Jeg vil ikke tale så meget om coronavirus, fordi for at være ærlig, så ved jeg ikke så meget om det. Jeg ser eller læser stort set aldrig nyheder. Jeg kender mange omkring mig, der bruger rigtig meget tid på at læse nyheder. Men hvis jeg kigger over skulderen og ser de artikler, jeg læser, så er der endnu mere clickbait, end der er i mine titler her på YouTube. Jeg føler kort sagt i mange tilfælde, at spilder tid, og at medierne generelt har det ene formål at skabe en masse frygt. Så jeg kan egentlig ikke sige så meget om coronavirus og hvordan at det her kommer til at fortsætte. Men jeg kan derimod sige, hvad du bør gøre i forhold til dine investeringer. Jeg ser rigtig mange opslag i diverse Facebook-grupper omkring coronavirus og hvad man bør gøre med sine aktier. Skal man købe, skal man sælge, skal man beholde dem? Der er mange, der har røde tal på bundlinjen, og især hvis du er en ny investor, kan det psykologisk have en stor påvirkning på dig at se, at dine penge lige pludselig er blevet mindre eller endda meget mindre værd i forhold til, da du investerede. Hvis du summerede min sidste video, der gav jeg et eksempel, hvor man kiggede på historisk data, aktuelle data fra aktiemarkedet, og havde 3 eksempler, hvor der var en, der købte på de absolut bedste tidspunkter, en, der købte på de absolut værste tidspunkter, og en, der bare købte konsistent. Den, der klarer sig allerbedst, det var den, der bare købte konsistent. Hvis du er en langsigtet investor, og den her video, den er lavet til de langsigtede investor, fordi jeg er ikke selv daytrader, og jeg kan ikke selv give nogen råd til i forhold til, hvad du burde gøre, hvis du sidder og daytrader. Men hvis du er en langsigtet investor, der køber med buy and hold for øje, så er den her video for dig. Fordi konsistente Sara, der bare har købt hver eneste år, uanset kursen, viser sig at have det absolut bedste afkast i forhold til dem, der prøvede at time markedet ved at købe på enten de henholdsvis dårligste eller bedste tidspunkter. Men selv ved at prøve at time markedet at købe i bunden af hver recession, var det altså bedre at bare købe konsistent. Så lad være med at gå for meget op i kurserne. Hvis jeg fx kigger på min egen portefølje nu, så er min aktier i den her uge faldet med mere end 20%, hvilket er en stor tilbagegang. Så hvis jeg kigger på i dag, så er min aktier faldet 11% bare i dag. Den sidste uge er de faldet 23%, den sidste måned er de steget 16%, og de sidste 3 måneder er de steget 70%. Det her det er ikke min samlede portefølje, men det er nogle af mine individuelle aktier. Men det er bare for at sætte det lidt i perspektiv, fordi selvom prisen er faldet rigtig meget den her uge, så hvis jeg bare kigger et par måneder tilbage, så er jeg stadigvæk højere end jeg var for en måned eller 2 måneder siden. Så det er altid vigtigt at have det her perspektiv, for selvfølgelig vokser træerne ikke ind i himlen. Der vil være de her tilbagegange, recessioner på grund af frygt eller corona eller hvad det måtte være. Det er en helt naturlig del af aktiegamet. Så hvis du er ny og du lige er investeret i den her uge her, bad luck. Hvis du bare venter, så lover jeg dig, at inden for en rimelig tidshorisont, så vil priserne være tilbage på det niveau, som da du købte dine aktier, hvis du i hvert fald har en fornuftig spredning. Markederne har jo vist sig i de sidste mere end 100 år at give et gennemsnitligt afkast på 8% årligt, justeret for inflation. Det betyder ikke, at markederne stiger 8% hvert år, men i gennemsnit stiger de 8%. Så der er en stor tilbagegang nu, men jeg lover dig, at hvis du bare holder, så vil aktierne komme op på samme niveau igen. Det du kan gøre, hvis du har nogle midler til rådighed, det er at bruge det her som en mulighed til at købe op. Du kan se det som en slags tilbud, som en fødselsdag i Rema. Helt er lidt billigere nu, så brug det som en mulighed for at købe op, hvis du har nogle frie midler liggende. Du kan eventuelt lave et separat depot, hvor du putter de her ind, så du kan se om et par måneder og se tilbage på, hvor meget det faktisk er steget, siden at du købte i dag. Jeg kan selvfølgelig ikke garantere, at priserne er steget om en måned, men hvis du bare holder, stiger priserne helt sikkert igen. Om de stiger eller falder i morgen, det er svært at sige. Det er også derfor, det er rigtig let at være bagklog og sige, hvis jeg bare havde solgt sidste fredag og købt i dag, eller købt i morgen, eller købt mandag, eller hvornår skal man egentlig købe igen? Det er utrolig svært at time markedet, fordi du skal både rette, når du sælger, men du skal også rette, når du køber. Det kræver, at du har en masse tid og en masse viden om markedet, for at du kan time markedet. Så hvis du er langsigtet buy and hold investor, så er min anbefaling til dig bare at se bort fra kurserne, køb konsistent, følg den plan, du har lagt, og se det her som en mulighed for at få lidt aktier til en billigere pris. Hvis du holder langsigtet, så vil dine aktier stige, og hvis du har været i aktiemarkedet i noget tid, så vil du helt sikkert stadigvæk have en god gevinst i forhold til, da du startede, selvom dine aktier måtte være gået tilbage lidt i den her uge. Som jeg sagde i starten, så vil jeg give dig svaret på, om du skulle købe, sælge eller holde dine aktier nu. Og svaret det er, at du skal følge den strategi, du havde lagt, da du købte dine aktier. Så kan det være, at du siger, jeg havde ikke nogen strategi, da jeg købte mine aktier. Men hvis du ikke ved, når du køber dine aktier, men når du har tænkt dig at sælge dem, så kan jeg garantere, at din tid her på aktiemarkedet vil blive en følelsesmæssig rutsjebanetur, fordi priserne går op og ned. Derfor vil jeg klart anbefale, at man har en strategi, inden man køber sine aktier om, hvornår man også vil sælge dem igen. Så uanset om priserne går op og ned, så vil du altid være afklaret med,
hvornår du vil sælge. Det korte svar er derfor: følg den strategi, du har lagt. Hvis du er en langsigtet investor, som jeg vil anbefale de fleste at være, dem som ikke har tid til at sidde og trade dag ud og dag ind, så er min anbefaling: fortsæt med at købe, som du plejer. Slet dine aktieapps på din telefon, så du ikke sidder og bliver påvirket af kurserne. Der er rigtig meget psykologi ind over det her, men køb konsistent, og så vil du være godt sikret. Så hvis du er en langsigtet investor, så har du nok ikke tænkt dig at sælge din aktie inden for de næste 20 år alligevel. Så ser du det måske som en opsparing eller din pension, eller det er sådan, du skal leve af, når du en dag bliver økonomisk uafhængig. Så er den her tilbagegang, den har jo ingenting i det store puslespil. Så have lidt tålmodighed. Brug din tid på noget andet end at sidde og kigge aktiekurserne, så det ikke påvirker dig negativt. Men brug i stedet for tiden på noget, som der skaber glæde i dit liv. Så vil jeg garantere dig, at kurserne snart vil være tilbage på det niveau, som de var før den her tilbagegang. Hvis du kan bruge den her video til noget og gerne vil se flere videoer om økonomi og investering, så giv den et kæmpe stort like. Det vil jeg sætte stor pris på. Jeg forsøger herligt på at lave en ny video hver uge, så der kommer en ny video i din inbox hver lørdag. Så abonner på min kanal, hvis du gerne vil se mere. Klik på klokken for at få en notifikation, og ellers ses vi bare i den næste video. Rigtig god investeringslyst.